velkommen til det her afsnit af Modern Smooth! I dag der skal Vilas få lov til at styre mig. Ja, så jeg har simpelthen pakket dig en taske og med lidt rekvisitter. Og så er jeg i din ørefnæk og bestemmer, hvad du skal gøre. Det er bare en agurk. Ja, vi skal ud og snakke med nogle mennesker. Jeg tænker sådan nogle ofre. Jeg tænker, hej. Har I tid? 2 minutter. Nej, yay, hvor hyggeligt. Jeg sætter mig på den anden side her. Ja, okay, så bare sid og så bare stir på hende i den røde trøje. Okay. Ja. Hvorfor gør jeg det så akavet? Bare snak på det. Hvad skal vi sige? Ja, hvad skal vi sige? Okay, så bare stir på hende i den nye. Okay. Hvad så? Ej, det er frygteligt. Okay, du må bare begynde at snakke til dem. Okay. Ej, jeg er så virkelig ked af det her. Det er så virkelig ked af det her. Prøv lige at kigge ned i posen. Ja. Og så tag lige agurken, og så prik til hende i den røde. Ja. Nice. Kan du godt lide agurk? Er agurk din yndlingsgrøntsag? Jeg tror faktisk mere til paprika personligt. Folk tror, jeg er fucking underlig i det. Okay, så går du hen til et andet bord, og så begynder du bare at snakke engelsk. Også hvis de er STX'ere. Hello? Do you like being at WeK? Yes, sometimes. Okay. Are you IB students? No, we're not. Can we please talk Danish? No. Können Sie auch Deutsch sprechen? Nein. Jo, de er tysk. Jo. Sie haben Deutsch? Hallo? Prøv lige sådan at slå til bordet med den. Bare sådan en lille task. Det er det, vi snakker om. Ja. Okay, prøv lige at tage stolen, og så stil dig oven på den. Og så råb ud til kantinen. Er der nogen her, der er single? Og så står du der bare, indtil jeg siger til. Det gør jeg ikke. Du har gjort det før. Det gør jeg ikke. Jeg sætter min streg. Jeg gør det ikke. Nogen her, der er single? Magnus! Prøv lige at gø lidt af en person. Det er sådan en lille bjef. Kan du begynde at lave sådan yoga? Bare lige der i indgangen. Prøv så lige at lave sådan nogle lyde imens. Stab lige mega hurtigt foran ham. Prøv lige at råbe. Alt hvad du kan. Bare find nogen, der gider snakke med os. Må jeg snakke med jer? Nej? Okay, fair nok. Det er så fucking akavet hver gang.
Så hej, hvad hedder I? Sofia. Karoline. Ja. Giv hånd til dem, og så tør din hånd af i din trøje bagefter, du har givet hånd til dem. Ah, ja, okay. Jamen, rart at møde jer. Ja, okay. Vi lader finde bananen frem. Bare blive ved med at snakke. Okay, og så, hvad hedder det? Så åbn den. Der skal vi have valgfag. Og så skal vi have sprog. Ja. Ja, hvad for nogle sprog har I? Tysk. Ja, tysk B. Så begynder at spise den fra siden af. Ja. Sådan en sidelæns. Ja. Ja, hvad har I spist til frokost? Gulerødder. En surdejsbolle. Ja. Ja. Kender du simpel surdej? Ja, det gør jeg. Ja, mega fedt sted. Ja, min veninde arbejder. Spørg om de vil have en bid. Vil I have en bid? Nej, tak. Nede i, kig ned i posen igen. Ja. Der ligger sådan en grøn tube. Find den frem. Og så tag en pille derfra. Og putte den i munden. Du drugger mig ikke nu, vel? Okay. Vil I have? Hvad er det for noget? Jeg tror, det er sådan en druesukker-tablet ting. Var det lækkert? Ja, ja. Bare prøv. Ja. Det smager frygteligt. Ja. Så var det godt, jeg ikke tog. Ja, det er... Nede i posen, der ligger der 2 deoer. Begynd at tage dem på. Dem her. Det er tamponer på plads. Nå, hvad er det her? Det er tamponer? Ja. Ah, Der ligger deo nede i posen. Begynd at tage deoen på. ja. Den tager virkelig meget på. Så jeg tror... Nu er jeg musikelev, så det er sådan lidt atypisk for mig at bruge deodorant. Ja, Ja. det er okay. Men ja, så hvad... Show, det kan jeg ikke huske. Det kan jeg heller ikke huske. Jeg tror faktisk, vi var til fest den dag. Vil I også have? Nej, tak. Ja, okay. Det går. Kan du lukke det derovre fra? Den er lidt kraftig. Ja, det var også meget. Nå, var det meget? Er det ikke meningen, det skal sådan syde igennem min trøje? Det tror jeg ikke helt. Nå for sagen. Det går lige i lungerne. Den der. Ja, ja. Den er kraftig. Vi ses. Nok ikke. Forhåbentlig ikke. Ej, vi lader. Jeg ved, hvad du skal gøre. Du skal gå hen til et bord, smide bananskrald foran et bord, Okay. og så sige, jeg har altid gerne vil vide, om det passer, at man skal være der i en bananskrald. Og så prøve at skvætte i den. Hey guys, can I speak with you for like a couple minutes? Okay, awesome. Sig, det er mærkeligt at gå i IB. But is it weird to go in IB? No, I guess it's not. I mean, I don't think so. No. No? Well, you're wrong. You know, I always wondered why people like slip on bananas and if it's actually real, you know? Sure. So like... Okay, we're trying it now. Do you think... Oh. You like the view? You want some tampons? Vi lader stik tampon op i næsen. No. Stik tampon op i næsen. Og så sig det godt til næseblod. But you know, like, it's not only just for like women. Like guys can use it too. Like if you have a stuffy nose, you can like, just put it up here. Oh, look at the time. I have to go. Thank you. Yes. And love IB. Tak fordi I så med det her afsnit af Måden Smooth. Mig og Vilas, vi er ikke længere på talefod. Ej, det var fucking røv, mand. Altså... Like and subscribe. Opfør dig.